Hej, så er der nyheder. Nu skal vi snakke udviklingsbistand. Vi afsætter i Danmark hvert år ca. 16 milliarder kroner til udviklingsbistand. Den udviklingsbistand bruges til forskellige projekter i forskellige lande i verden. Store dele går til lande i Afrika, men Danmark er faktisk den største modtager af dansk udviklingsbistand, da asylcentrenes finansiering kommer derfra. Men virker den udviklingsbistand, vi bruger ud i verden så? Ja, nogle projekter de går godt, men andre de går dårligt. Cirka en fjerdedel bliver rigtig gode, og cirka en fjerdedel mislykkedes, og resten de ender et sted midt imellem, hvor man kan påstå, at der er succes. Og så er der mikro-makro-paradokset. Det er et gennemgående tema i diskussionen om udviklingsbistand, da det på projektniveau er relativt nemt at afgøre, hvorvidt et projekt er en succes eller ej. Det er dog sværere at vurdere, om det har en stor effekt på nationalplan. Martin Paldam han mener, at der ikke ses nogen sammenhæng mellem, hvor meget landet udvikler sig, og hvor meget hjælp de modtager. Finn Tarp han mener derimod, at ja, det virker. Det har tidligere været svært at se sammenhængen på makroniveau. Det er dog begyndt at kunne ses nu. Og alt i alt så har det givet et samlet afkast på over 10% om året. De to enheder, de skyldes metoder, man bruger til at behandle dataene på. Og det er egentlig bare det. Og så en meget lille del af bistanden, 0,2 promille, går til korruption. Det skyldes, at det er svært at svindle med de offentlige penge. I Danmark, der laver vi 4-årige aftaler på området. Den nuværende aftale, den hedder Fælles om Verden og løber ind til 2024. Og strategien, den består af 2 hovedspor. Den første værende er at skabe håb og hjælpe flere bedre, hvor det er sværest. Det handler om at forebygge og bekæmpe fattigdom, ulighed, skrøbelighed, konflikt og fordrivelse og irregulær migration. Og så det andet spor, det er at gå forrest i kampen for klima, natur og miljø, for en god klode i balance. Der skal skrues op for klimaambitionerne og ned for de globale CO2-udledninger. Vi er i Danmark også strategiske samarbejder med en lang række danske velgørende organisationer og fokuserer også på multilateral velgørenhed via FN.